var gang i telefonen uden for Vejle Boldklubs hjemmebane en mandag, efter spilleren var orienteret om den mulige konkurs. En melding, der kom bag på spillerne. Vi har lige været til møde med bestyrelsen og alle ansatte i Vejle Boldklub, og der er sådan overordnet rystet stemning, og, fordi det kommer rimelig meget bag på mig og på de andre spillere, jeg har snakket med nu her, at kommer det også rimelig meget bag på dem. Det var ikke lige noget, vi har set komme. Så der er en rigtig mut stemning iblandt os. Så det er mest rammende. VB skal spille mod Skive på fredag, men hvad der derefter sker, er uvist. Lige nu står vi jo alle sammen uden arbejde den første time, ikke? Men så bliver vi nødt til at tage de positive briller på og arbejde hårdt for det, og alt gå ind for, at vi skal have det her løst. Vi kan jo også hjælpe med det som spillere. Personligt for mig, så handler det lige nu om bare at skulle ud og træne i eftermiddag. Altså, fordi som sagt, så vi kan ikke gøre noget. Vi kan ikke samle nogen penge ind. Der er ikke nogen af os, der lige kan tage en bestyrelseskasket på og sige, så tager vi den sgu drengeagtigt. Og for mig handler det om at komme ud og træne i dag. Og, ja, og så har vi en kamp på fredag mod Skive, og det er jo det eneste, vi kan gøre. Morten Horstrup Jensen mener, at skylden for den dystre situation kan placeres på alle i klubben. Det er jo alle, der er en del af det. Det er jo lige fra bestyrelsen ned til os. Vi har ikke gjort vores arbejde godt nok. Altså, det er jo alle, der ikke har gjort deres arbejde godt nok. Så det er alle, der skal kigge ind af. Og tænke over, hvad de kunne have gjort anderledes. Og så må vi håbe, der kommer nogen og redder os. En tvangsnedrykning og tomme sæder vil være et hårdt slag for VB-drengen Niels Bisp. Det ville være fuldstændig, altså det ville være skandaløst. Det ville også være følelsesmæssigt ladet, følelsesladet for mig, fordi at det, klubben betyder meget. Og jeg har været så heldig og så god, at jeg har kunnet spille mig på førsteholdet. Det er sådan en bonus, men klubben betyder også meget for mig, så det ville jeg være virkelig ked af at skulle være en del af også.